Hej alle sammen. Mange har spurgt om, hvad jeg spiser i løbet af en dag her i forbindelse med mit vægttab, og om ham Gustav egentlig kan finde ud af at lave mad. Så nu har jeg lavet en lille video med eksempler på, hvad jeg har spist i løbet af en dag. Til morgenmad der har jeg fået en æble-kokos-smoothie. Det er en let og lækker start på dagen. Om formiddagen der har jeg fået en skål skyr med chokolade og banan, og det er faktisk min favorit. Til frokost der har jeg fået en skive ristet rugbrød med en æggekage lavet med kyllingepølser og spinat. Om eftermiddagen der har jeg spist en banan- og jordbær ice cream med ristet kokos og havregryn på toppen. Til aftensmad der har jeg fået en hakkebøf med salat og salsa. På billedet kan I ikke se salsaen, for den har jeg puttet ind i bøffen. Om aftenen til sen aften der har jeg fået gulerødsstave med en spicy proteindressing til. Det er jo det jeg har fået at spise. Jeg er mæt hele tiden, og jeg synes det er vildt lækkert. Klik ind på Fitness Nu for at se hvad Gustav kan gøre for dig. Hej hej!